Halløj 5A, og velkommen til matematik modul 2. I dag skal I lave det, der hedder en status. Yes, 5A, jeg tager lige over herfra. Som I kunne høre, så er lyden ikke særlig god. Jeg tror, der er et eller andet galt med min eksterne mikrofon. Men det, I skal lave i morgen, det er en status, som I skal lave. I finder den under den her video, så jeg kan rette den, og så jeg kan sende nogle personlige videoer og personlige undervisningsmaterialer til jer over, hvad I skal øve og automatisere. Jeg sender den også til jer i morgen på Aula, men ellers så prøv at klikke på filen under den her video. Klik op i højre hjørne, og klik igen op i højre hjørne, så I får den gemt på jeres computer. Yes. Ekstra, det bliver lektie på matematikfæsser, eller tabelspil på matematikfæsser. Kan I have det rigtig godt? Hej hej.